Sådan kan jeg også smage. Hamza, hvad var det for et billede, du gerne ville have derhjemme? Og Hamza, hvorfor vil du gerne have det? Fordi det ligner et ægte billede. Det ligner næsten et fotografi. Ja. Theodor, hvis du skulle have et maleri med hjem, hvad for et skulle det så være? Ja. Og hvorfor skulle det være det, Theodor? Jeg synes bare, det er pænest. Du kan godt lide farverne og stemningen i det? Ja, jeg synes, nogle af dem er lidt svært ud i forhold til det. Jeg synes, det er meget skarpt, det der. Det er Per Skrøyer. Alle malerierne er lavet af Per Skrøyer. Men er det der, hvor han er i udlandet? Ja, det her er fra hans udlandsperiode. Jeg tror, det er indtil. Ja. Gå hen og læs. Jeg tror, der står Rom, så tror jeg, at vi er i Italien, tror du ikke? Rom, jo. Nå, safe. Hvor er vi så hen i dag? Vi er i Skagens Museum. Ja, og hvad kan man se der? Maleriet. Og hvem kan vi se specielt malerier af i dag? Per Skrøyer. Ja, for hvor er Michael og Anna Ankers billeder henne? Derovre. Nej, Jeg er i København. de er i København. Shilan, hvad for et billede vil du helst have med hjem? Det der billede, hvor Anna og hende den anden går ned ad stranden. Det der er herhenne. Kan vi lige gå derhen? Hvorfor vil du helst have det med hjem? Det er flot. Det er flot. Der er en god stemning på det.